har det helt klart ændret noget i mit liv. Det har jo ændret det på den måde, at jeg spekulerer meget over, eller tænker meget over, hvad jeg gør og hvad jeg ikke gør, hvad jeg bruger min tid på, ikke mindst. Og hvordan jeg agerer sammen med andre mennesker. Det er jo ikke sådan, at jeg vågner op hver dag og føler mig som et reformeret menneske, men jeg synes, der er mange små ting, som er med til at gøre, at jeg ligesom føler, at det har gjort en stor forskel. Altså noget af det, som jeg gør i dag i forhold til før, det er jo i og med, at jeg prioriterer min tid, og i og med, at jeg har lavet denne her liste over, hvad der er vigtigt for mig. Den kigger jeg jo så på. Det er blandt andet omkring søvn. Få noget ordentlig søvn. Spise sundt. Dyrke noget motion. Være sammen med min søn og min kone. Nogle af de ting, som jeg gør, har jeg også skulle anstrenge mig for at holde fast i. Fordi at jeg har sådan en tendens til at tænke, så nu er jeg færdig med det, så behøver jeg ikke gøre det mere. Og det skal man i hvert fald ikke tænke. Men det her, det er nogle ting, man skal blive ved med hele tiden. Altså, mit humør er blevet klart bedre. Jeg synes ikke, jeg bekymrer mig så meget om tingene, som jeg gjorde før. Og jeg fokuserer også mere på de positive ting. I og med, at jeg møder op med et større overskud, end jeg gjorde før, så synes jeg også, at jeg har mere overskud på mit arbejde. Jeg har mere overskud til mine kollegaer. Jeg har ikke spurgt dem, men jeg håber da også, at de har glæde af det her.